lige nu der sidder jeg faktisk og skal til at glasere en lille fadskål. Honestly, jeg ved ikke, hvad man skal kalde den her. Men jeg har lige fundet ud af, hvilken glasur jeg tænker, den skal have. Jeg tror, det bliver den her. Den ser egentlig bare sådan her ud. Jeg synes, den er ret cool. I kan lige se, hvordan den ser ud på noget. Den her, det var så en lille fail, fordi den kom til sådan at flække under brændingen, hvilket var mega nederen. Men ellers så synes jeg, den her glasur er virkelig fed. Og så har jeg også lige fået en besked på, at der er kommet en bøvs. Der er kommet en pakke ved Superbrugsen. Jeg har nemlig købt en lampe, fordi at den lampe, jeg har lige nu, det er sådan en gammel IKEA-lampe. Men den er bare virkelig dårlig i sådan stikket eller sådan. Man skal stå og dreje på den så mange gange, før den virker ordentligt og går så hurtigt ud lyset, og den larmer også lidt og sådan noget. Så nu tænkte jeg, at jeg skulle have mig en ny, og jeg har så længe kigget på de der sådan lamper, hvor det sådan er sådan noget mosaik-agtigt noget, og jeg synes bare, de er så flotte. Vi skulle lige i skuret. Og mikroovnen den er faktisk sat frem, så jeg skal bare lige sætte den her i. Den er altid så svær. Så vi putter den i Lars mikroovnen. Vi er hjemme igen. Okay, guys. Jeg har lige været i Superbrugsen og hentet min pakke, så jeg tænker lige at åbne den nu. Jeg skal bare lade den her i, fordi den freaking koger. Den er ret lille i forhold til, hvad jeg lige troede, fordi det var en lampe. Men jeg tænker, det er nok, fordi man selv skal, altså sådan, hvad kalder man det? Selv stable den, skulle jeg til at sige selv. Samle den. Nu. Jeg føler bare, at jeg har flamingo ud over det hele. Det kan faktisk godt være, at den er samlet. Fordi altså, er den ikke bare sådan, når man åbner den her, så ligger den bare nede i, eller hvad? It's time for the big reveal. Okay, men skal jeg samle den? Jeg tænkte sådan, nu ligger den bare sådan nede i, som om den er støbt i det. Så der var ligesom en hel masse forskellige, man kunne vælge imellem. Jeg valgte den med vindruer, fordi, I don't know, jeg synes bare, den var cool. Der var sådan nogle med blomster, jeg synes var ret nice. Men sådan her ser bunden ud. Det er bare sådan, I don't even know, altså made in China. Altså det er jo sådan lidt noget fake-agtigt noget. Det er jo ikke sådan mega god kvæl. Den kostede 800. Oh my god. This is so pretty. Det er præcis, som jeg havde håbet på. Guys, look at this. Jeg elsker sådan noget glas-agtig mosaik noget. Jeg synes, det er så flot. Og så synes jeg bare, at den her med de her vindruer var bare så beautiful. Okay, så er det bare, hvordan man får det her på, fordi den her skal sidde på en eller anden måde derpå. Jeg kan ikke få den til at passe. Jeg tror i hvert fald, det er det, den skal. Amen, hallo. Ej, hvor er den nice. Så skal den der tut bare lige på. Så det her, det er ligesom den lampe, jeg har lige nu. Jeg har været ret glad for den, men den er bare begyndt at være træls, fordi når man tænder for den, så er det sådan, man skal lige ned og sådan røre ved de der ledninger, for at få den til at virke, fordi den ikke bare sådan lige tænder af sig selv. Og så føler jeg heller ikke, den sådan 100% passer ind i sådan min stil. Så nu prøver vi lige at fjerne den og sætte den nye op, og så håber vi, det ser fedt ud. Okay, det her, det passer jo meget bedre ind. Jeg skal lige finde ud af, om jeg skal stadig beholde de her ting her, eller skal jeg have lavet noget nyt lille arrangement der. Jeg synes, det passer meget bedre end det eneste er bare, this should have been white. Altså sådan, det ødelægger det lige en lille smule, at det sådan, der er sådan et sort kabel ned. Forhold til før, der lagde man ikke så meget mærke til det, når det er hvidt. I kan lige se, hvordan den ser ud, når den ikke er tændt. Så fint, seriøst. Og de her vindruer, de ser bare everything. I love it. Og det er sådan, går man herned, så kan man nok godt se, at jeg godt kan lide vindruer, for jeg har sådan en her lille tepotte vindrue-ting. Klokken er lidt over et, og jeg tænker mig at lave mig noget frokost nu. Her for et par dage siden, der så jeg på TikTok, at nogen lavede sådan noget agurkesushi. Jeg har haft lavet det før. Jeg tror faktisk, jeg har vist det i en eller to videoer før, hvor jeg lavede det med tun indeni. Men jeg så nogen lave det med sådan lidt noget kylling, spicy kylling eller sådan noget indeni. Så jeg skal til at have prøvet at lave noget kyllingehalløj. Jeg bare hader at stå sådan og lave. Altså sådan, hvis jeg skal være med til at lave mad med min mor, så er jeg personen, der står og snitter grøntsager og sådan noget. Og så står hun for kødet, fordi jeg kan virkelig ikke lide at stå på det der rå kød, og hvornår det nok og sådan noget, men we're gonna try it today. Hallo. Ahem.
Hvad fjerden i helvedes navn? Kom lige tilbage til mig, venner. Venner. Okay, vi tager det her klamme kylling. Okay, vi tager bare det hele. Vi skal godt med spice. Jeg har altså noget, jeg gør det totalt forkert. Okay, så det ser en lille smule burnt ud, men jeg håber, det er okay. Jeg lige prøvet at åbne en af dem for at se, om det er. Og det er det. Det har det fået nok, ikke? Jeg er bare så bange for at komme til at altså spise det, og det er så bare en lille smule rå. Okay, shit, det går godt forhold til, hvad det plejer. Okay, jeg har fået lagt det nu og lige prøvet at tage det meste af sådan væsken væk, fordi ellers bliver det meget svært. Så bruger vi noget pikantost. Så nu har jeg fået smurt det på, og så skal jeg til lige have skæret det her kylling i nogle små stykker. Så har jeg også lige skæret en lille smule avocado. Cheddarost. Til sidst så tager vi lige lidt sriracha. Bare lige for at gøre det lidt mere spicy. Og hvis vi prayer til guderne, så burde vi kunne wrap den her som en sushi. Det er dog her, det tit går galt. Ej, der er jo alt for meget i. Altså når jeg har haft lavet det før, så er der overhovedet ikke så meget her i. Okay, den klarede det faktisk okay. Så det ser sådan ud. Jeg synes faktisk, jeg gjorde det rimelig godt. Altså, det ligner sgu da lidt sushi. Der er sådan en ting med sushi, jeg også bare heller ikke er så vild med. Det er, sådan, det er sådan nogle kæmpe stykker, så skal man spise det i en mundfuld, fordi det er svært bare sådan at bide det over. Og det er jeg sgu heller ikke så meget til. Men skal vi tage hele det her ind i munden? Mmm. What, det smager godt. Jeg får helt høje øjnene, fordi det er lidt stærkt. Det smager faktisk sindssygt godt. Det smager meget bedre end tunversionen. Mm. Hy ud af hy. Og Lene, hun er kommet hjem. Jeg skal lige over med mit. Hey guys. Jeg har bestilt nogle navlepiercinger fra Body Mod, tror jeg det. Nu skal vi se, hvad der kører. Og Holly, jeg har også lavet en unboxing i dag. Jeg havde købt en ny lampe. Lampe? Mm. Er det sådan en dinkle i nogen, du har købt? Ja. Ej, den er sød. Og det er også en guld i en. Er det et hjerte, der er der for noget? Ja. Ej, hvor cute. Så er den guld. Wow, den er lang. Ej, den er også virkelig cool, men kommer den ikke til at sidde sådan fast i bukserne? Nej, fordi mine bukser er altid så low-rise. Ja.